Ja, i den her video vil jeg gerne fortælle lidt om vand i jord. Og vi kan se her, vi har en figur herovre, hvor vi har, her har vi jordoverfladen, og på jordoverfladen der står nogle planter. Og så kan man så se, hvordan det ser ud nedenunder jordoverfladen. Og vi kan se, at jord jo består af, dels består det af sedimenter, så det kunne være ler, sand, grus, større sten. Og dels så består det af noget organisk materiale, eller noget delvist nedbrudt organisk materiale, som man kalder humus. Og det er det, der giver jorden den her brunlige farve. Og så vil der jo imellem sedimenterne og det organiske materiale være nogle hulrum. Og i de her hulrum, der kan man sige, der kan jo så enten være luft, eller også så kan der være vand. Hvis vi forestiller os, at det begynder at regne her, så er det klart, at noget af vandet vil løbe af på jordoverfladen. Noget af det vil også fordampe fra jordoverfladen, men en del af det vil så også begynde at sive ned igennem jorden. Og når vandet siver ned igennem jorden, så er det første område, det kommer igennem, det er det her område, man kalder rodzonen. Så rodzonen er de øverste, altså ned til 1 meter, kan man sige, af jordoverfladen, eller fra jordoverfladen og så 1 meter ned, hvor planternes rødder selvfølgelig er. Og man kan sige, når vandet siver ned igennem rodzonen, så er der så en mulighed for, at planterne kan nå at optage vandet, og det så faktisk ender med at fordampe for planten. Det er det, vi kalder transpiration. Det er også heroppe i rodzonen, der er mest organisk materiale, og derfor det øger sådan set, hvad skal man sige, er med til at øge, hvor mange hulrum der er i jorden. Det mål, man kalder porositeten. Så det er også heroppe i rodzonen, hvor der er mest organisk materiale, har den højeste porositet i jorden. Når jorden, eller når vandet så begynder at sive igennem jorden, så kan man sige, at hvis I forestiller jer, at der har været en kraftig regnbyge, der er kommet en masse vand, som er begyndt at sive ned igennem jorden. Når det her vand sådan ligesom er sivet igennem jorden, så har jorden en evne, eller sedimenterne har en evne til at tilbageholde noget af det her vand. Og vandet vil simpelthen sidde fast på overfladen af sedimenterne. I skal tænke lidt på, når I for eksempel drikker et glas vand, og stiller glasset fra jer, så kan man se, at der stadigvæk sidder lidt vand tilbage på siderne af glasset. Og det er det samme med sedimenter, så når vandet er siddet ned igennem sedimenterne, så vil der være lidt af vandet, der sidder tilbage på overfladen af de her sedimenter. Og der har vi det her mål, der hedder markkapacitet eller feltkapacitet. Og markkapaciteten, det er simpelthen et mål for, hvor meget vand jorden kan tilbageholde. Så som sagt, forestil jer, at der er kommet en kraftig regnbyge, jorden har været helt vandmættet, vandet er siddet ned igennem jorden. Så hvor meget vand kan jorden så tilbageholde? Det er simpelthen det, man kalder markkapaciteten. Og der spiller humus en enormt stor rolle, fordi humus er med til at give jorden en stor porositet, altså mange hulrum. Og det er jo i de her hulrum, som vandet befinder sig. Så jo mere humus der er i jorden, kan man sige, jo mere vand kan der simpelthen også være i jorden. Så vil det jo ske det, at hvis det lige har regnet meget kraftigt, jorden er blevet fyldt op med vand, ligger ved sin markkapacitet, så kan man forestille sig om sommeren, at der så kommer en periode, hvor der slet ikke falder noget nedbør. Der vil jo så hele tiden ske en fordampning fra planterne. Planterne de vil optage det vand, der er i jorden, og vandet fordamper fra bladenes overflade. Og på et eller andet tidspunkt, så kan man sige, så er der så lidt vand tilbage, at det er så hårdt bundet til overfladen af sedimenterne, at nu er planterne ikke længere i stand til at optage vandet. Og så er man så nået ned til det, der hedder visnegrænsen. Så man kan sige, maksimalt har vi markkapaciteten, det er alt det vand, som jorden kan tilbageholde. Når planterne så begynder at suge vandet, så kan de blive ved med at suge, indtil vi når ned til visnegrænsen. Det vand, som ikke bliver holdt tilbage,
op i sedimenterne, det vil lige så stille og roligt sive ned igennem jorden, og på et eller andet tidspunkt nå ned, hvor at man kan sige, at jorden er fuldstændig vandmættet. Eller det betyder jo, at hulrummene, der er imellem sedimenterne, er helt vandmættet. Der er ikke længere luft imellem sedimenterne. Og grænsen mellem det område, hvor der både er luft og vand, og dernede, hvor at jorden er helt vandmættet, det er så det, man kalder grundvandsspejlet. Og man kan sige, det hedder jo grundvandsspejlet, fordi hvis I forestiller jer, at man graver en brønd eller borer en brønd, jamen så er det her niveau, som vandet vil samle sig i nede i brønden, og når man så står og kigger ned, så kan man se sig selv nede i brønden, medmindre den er meget dyb selvfølgelig. Så man kan sådan set inddele jorden i to zoner. Øverst har vi den her jordvandszone, som går fra jordoverfladen ned til grundvandsspejlet, og så dernede under, der har vi så grundvandszonen, eller den mættede zone, hvor at jorden er fuldstændig vandmættet med vand. Og som sagt, grænsen imellem de to zoner, det er grundvandsspejlet. Så nu har vi set lidt på, hvordan vandet kan sive ned igennem jorden. Og så vil jeg lige snakke lidt om, hvilke forskelle der er imellem Øst- og Vest Danmark i forhold til det her nedsivning. Så vi kan se her, der har vi sådan et jordbundskort over Danmark, og man kan se her på Sjælland og Fyn og i Østjylland, det er primært sådan nogle brune farver, vi har i det område. Og de brune farver indikerer, at det er moræneaflejringer. Og moræneaflejringer, de stammer fra is. Så det vil sige, at under den sidste istid, der har Sjælland og Fyn og Østjylland været dækket af is. Og når isen så har trukket sig tilbage, så er den efterladt nogle sedimenter, og det er så dem, vi kalder moræneaflejringer. Og de her moræneaflejringer, de er kendetegnet ved, at de er usorterede. Så det vil sige, at det er en blanding af ler, og sand, og grus og sten. Fordi isen, man kan sige, den fungerer lidt ligesom en bulldozer, den slæber ligesom bare det hele med, og der kommer ikke til at ske nogen sortering af sedimenterne. Og så kan man jo så se herude i Vestjylland, der har det sådan en lidt anden farve, en lidt mere lysebrun, ja nærmest orange farve. Og den her farve, det indikerer, at det er smeltevandsaflejringer, eller smeltevandssand. Så det vil altså sige, at under den sidste istid, der stod isen og dækkede Sjælland, Fyn, Østjylland, og faktisk også hele Nordjylland var dækket af is. Og så gik der det, der hedder hovedopholdslinjen, eller hovedstilstandslinjen, og adskilte Vestjylland fra resten af Danmark. Og det her område ude i Vestjylland var altså ikke dækket af is. Derimod så om sommeren vil der selvfølgelig ske en afsmeltning af den is, der stod og dækkede Nordjylland og det østlige Danmark. Og det her smeltevand fra isen løb så ned og forbi Vestjylland og videre ud, vestpå. Og det transporterede en hel masse sedimenter med sig, fordi isen indeholder en hel masse sedimenter, og de her sedimenter bliver transporteret med af smeltevandet. Og når det er vand, der transporterer sedimenterne, så vil der i højere grad så sker der en meget høj grad af sortering af sedimenterne, fordi man kan sige, om et sediment bliver transporteret eller aflejret, det afhænger af, hvor hurtigt vandet strømmer. Og vandet vil som udgangspunkt strømme hurtigst lige her ved isen. Det er der er mest kraft på, og jo længere man så kommer fra isen, jo langsommere flyder vandet. Så her tæt ved isranden, der blev der aflejret nogle meget grove sedimenter, sådan nogle meget groft sand og nærmest grusede sedimenter. Og så de finere partikler blev aflejret længere ude vestpå, altså leren og sådan noget. Så her hvor vi har de her smeltevandsaflejringer, der har man noget meget velsorteret sand. Og det gør faktisk, at der er en stor forskel på, hvor meget vand der siver ned til grundvandet, og hvor meget der når at fordampe fra jordoverfladen. Så hvis vi først kigger hernede i Vestjylland, så kan vi se næsten
en fjerdedel af den nedbør, der falder over området, når at sive ned til grundvandet. Hvorimod at på Midtsjælland, hvor vi har de her moræneaflejringer, som er sådan usorterede, jamen der er det måske omkring en 5% af vandet, der når at sive ned til grundvandet. Og det hænger jo sammen med jordens porositet og permeabilitet. Så porositet, det er et mål for jordens hulrumsvolumen i forhold til den totale volumen af jorden. Så det vil simpelthen sige, hvor mange hulrum er der i forhold til den totale mængde af jord. Og jo flere hulrum der er, det vil sige en høj porositet, jo højere porositet der er, jo mere vand kan der være i jorden. Så har vi så det her begreb, der hedder permeabilitet. Permeabiliteten siger noget om, hvor nemt det er for vandet at trænge igennem sedimenterne. Så det vil sige, det handler om, hvor god er kontakten imellem de enkelte hulrum, hvor nemt kan vandet strømme fra et hulrum videre til det næste hulrum. Så vi kan se her, hvis vi for eksempel starter her øverst på figuren, så har vi nogle velsorterede sedimenter, som er meget finkornede. Det kunne for eksempel være noget ler. Ler har faktisk en forholdsvis høj porositet. Vi skal lidt forestille os nogle lerpartikler. De minder sådan lidt om spillekort, så når man har sådan nogle sedimenter, der består meget af ler, så minder det lidt om sådan et korthus. Man har prøvet at bygge et stort korthus, og det her korthus så er faldet sammen, og så ligger de her lerpartikler, eller spillekort, så fuldstændig hulter til bulter. Og derimellem de her spillekort, jamen der vil der være mange hulrum, så ler har faktisk en høj porositet. Derimod så er kontakten imellem hulrummene ikke særlig god, så der er altså en lav permeabilitet. Det er svært for vandet at sive igennem fra et hulrum hen til det næste hulrum. Så ler har den her effekt på vand, der siver ned igennem jorden, at det simpelthen standser vandet. Så kan man forestille sig, at vi har nogle dårligt sorterede sedimenter. Det var det, jeg var ved at snakke om førhen. For eksempel sådan nogle moræneaflejringer, altså nogle sedimenter, der er aflejret af is. Jamen, de her hulrum, som er imellem sedimenterne, man kan forestille sig, at hvis der er nogle store sedimenter, så er der nogle hulrum imellem de store sedimenter, men de vil så være udfyldt af nogle lidt mindre sedimenter. Så på den måde, så får man faktisk nogle sedimenter, som har en lav porositet, altså der er ikke særlig meget hulrum, der er ikke særlig meget plads til vand i den her jord, og der er også en lav permeabilitet, det er svært for vandet at sive igennem jorden. Så her på Sjælland, Fyn, Østjylland, hvor vi har de her moræneaflejringer, der er det simpelthen svært for vandet at sive ned igennem jorden, og det var det vi så på den foregående figur, at det meste vand, der falder i det her område, det når at løbe væk som overfladeafstrømning, eller det når at fordampe. Så kan man så også forestille sig, at man har nogle sedimenter, der sådan er meget velsorterede, og de er forholdsvis grovkornede, og det var det, jeg snakkede om, der kendetegner de her smeltevandssedimenter, som vi har i Vestjylland. Der er en høj porositet, der er mange hulrum imellem de enkelte sandkorn, og der er også en høj permeabilitet, det vil sige, at der er en god kontakt fra et hulrum til det næste. Så det vil altså sige, at det er meget nemt for vandet at sive igennem smeltevandssedimenterne på grund af den her høje permeabilitet. Og samtidig så kan jorden også indeholde rigtig meget vand, fordi der har en høj porositet.